Jeg tror, vi bliver nødt til at overveje helt grundlæggende, hvad er det for nogle typer informationer, man skal give borgerne. Der er ingen tvivl om, man skal også involvere borgerne, man skal også spørge dem om, hvad de gerne vil informeres om, og om de overhovedet vil informeres. Så man har jo retten til at ikke at vide noget, og den synes jeg er jo vigtigt at respektere. Men når man så skal stille information til rådighed, så er der jo potentielt rigtig meget information, vi her taler om. Og der bliver man nok nødt til at overveje nogle kriterier for, hvad der overhovedet skal være muligt at få tilbagemelding på. Og nogle af de kriterier kunne jo være sådan noget som, er det sygdom, man kan behandle? Er det sygdom, hvor sygdomsudbruddet er langt ude i tid? Er det sygdom med det, man kalder en lav penetrans, altså hvor der er i virkeligheden meget, meget få, der får det? Og så må man også overveje, jamen, hvor alvorlige sygdomme er der egentlig tale om. Ikke? Man kan forestille sig sygdom, jamen, måske kan man se i dit genom, at du har en disposition for at få grå stær, når du bliver 80 år gammel, ikke? Og hvor du lavede sådan en sekventering, når du er 20 år gammel, så må man overveje, jamen, er det noget, man skal informere borgeren om. Så på baggrund af sådan nogle overvejelser bliver man nok nødt til at give patienten nogle muligheder for tilbagemelding. Det her det er dog også noget, man kunne involvere patienten i, og sige, jamen, vil du have at vide, hvis det er en mindre alvorlig sygdom,